så, Jørgen? Jeg har faktisk tænkt på noget. Hvad så? Jeg synes simpelthen, vi skulle tage ud og fiske. Synes du? Synes du ikke? Ja, det er en god idé. Altså, jeg har faktisk nogle fiskestikker. Jeg har ikke fisket i flere tiger, men det er vi godt prøve. Har du ikke? Nej. Ved du hvad? Jeg har kun fisket som knæk. En gang skal være den første, og en gang skal være den sidste, ikke? Ja, det er Ha, rigtigt. kom med! Hvad så? Ja, det er sådan der. Ja, så. Sådan. Og det er ude. Den er. Det er ude der. Den er der. Altså. Tag nogen. Jo. Skal vi gå og fiske, eller hvad? Det var fint alt, mand. Hvad skal der på? Ja, der er for på. Fedt, altså. Fedt, du kan da ikke finde ud af noget. Det er ærligt, Jørgen. Nej. Jeg fanger noget, fordi... Jamen altså... Der skal noget til gengæld. Du skal sige, skyld dig selv, skal du ikke lade nogen. Altså, jeg har fanget en vestens største fisk, så du kan bare... Nå, fedt. Hvad så, Jørgen? Skal vi ikke skal vi i gang med fisk, dog? Ja. Ja, så tror jeg, vi fanger en arbor. Jeg kommer til at fange sådan en. Jeg tror, vi fanger en sild. Det er jo en her, det er en snø. Nå. Det er en vækbrutter, se det godt. Gør man ikke det? Vækbrutter i tid, ikke? Ja. Ja, jeg har hørt om. Nu fisker vi. Nu fisker. Jeg står bare og kigger. Ja, Jørgen. Pas på, hvad der grå der er der. Er du sikker? Ja, jeg tror, det skulle lige gå herover. Ja, du får den væk i året. Lige lidt væk. Lige lidt væk. Det skal Du Jørgen. føler også på mig. Gør jeg, Jørgen? Nej, Er du klar, Jørgen? det går nogle gange kun i sengen. Jeg tror, vi fanger. Ingenting. Tror du ikke? Nej. Nå. Der er ligesom vi på søen jo, ikke? Ja, det var nok sådan, ja. Lige en væk der er i. På sin hjerne. Altså, Hans stjerne er ude i det fjerne. Nå. Er der fangst, eller hvad? altså det vil du selvfølgelig se, Jørgen. Den er jo ikke jo fordi den ser den er jo frosset. Anden gang. Det er jo, Er lykkens gang. Kom så. jeg tror det er jo tredje gang. Ja, lykkens gang. Men det kan godt prøve igen, så. Nej, det går dårligt. Ja, det går sygt dårligt. Der er ikke noget at byde, jo. Stop. Der. Prøv at se, jeg sagde det jo. Hvad i alverden? Hvis det man kunne Prøv lige at lægge herom. blæksprut. Ja. Jeg tænker, man kan fange blæksprut. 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 Så kom her, skal gå væk. Nå, og så godt. Ja, har jeg Det er stadig også. alverden efter. Jeg er eftersøgt. Det er skidt også. Du har slet ikke. Altså, der får 1.000 på mig. Hvad? Der er kun $50. Der står 1.000 der er mig da. Jeg er 50. 50? Det er da for galt. Jeg er da med værd end du er. Nej. Jeg er med hvad dig er. Nej, det er mig, der er med værd. Gud er dig. Jeg er med hvad dig. Jeg er med værd end dig. Skal vi lave en udvalg om det, eller hvad? Ja, det kan vi da godt vise dig. Har du godt det? Jo. Hvad så? Du må skrue skylden, ved du hvad? Skal vi komme ved, at vi lige meget værd? Nej. Jo. Må ikke med værd end du er. Jo. Nej. Hvad fanden? Hold ud af hånden på mig. Jeg er mere værd end dig. Hvor er det sådan? Hvad laver du? Det er ikke mig, der er fuld. Kom her. Kom her. Kom her. Forbi jer. Helvede forbi det. Stop. Fedt. Det er du altså værd end dig, hva'? Jørgen. Nu har vi ham. Lige var ikke. Du skulle se det, du fløj af. Du skulle se det. Hvad er det for noget?
Du skulle se den gang, du skulle så tænke på, puff for han fløj. Nej, det er sjovt, mand. Skal vi ikke være en af vi lige meget være nu? Nej. Hvad så må nu? Så nu gør det seriøst den her gang. En duel til døden. Mener du? 5 minutter senere. Skal vi ikke please være enige om nu? At nu er vi gode igen. Vi gør det. Fair nok. Kom her. Tak op. Tak op. Okay, tak sidste. Der står en grav, ikke? Ej, Så gør den meget godt op for dig. vi kommer igen. Skal vi ikke være hjemme af? Og Finn, Jo, det gør det. kan du finde hjem, eller skal jeg godt? Jeg siger ikke, jeg er næsten. Jeg skal have noget her. Som sagt hedder jeg Jørgen, så Ja, Jørgen. også skal I altid finde og Jørgen. Hvor sjovt. Det er lidt græs mærke her, mand. Ja, man. Hvordan noget? Der er også mere i. Nej, jeg har drukket det hele. Nu kommer jeg lige ved at gøre det helt klar her. Her er lige lidt fraklip til Cowboys af Winter. Kom. Gør det ekstra smalle, så vi kan se, hvis vi går hen. Sådan er smalle. Hertil. Min plakaten hænger herhen et eller andet sted. Jo, den hænger lige der. Jeg ved ikke, vi kan se, den hænger lige der med plakaten. Ja. Den er godt derovre. Det kan jeg ikke mærke min ferie. Og her ser vi en Sebastian og prøver at finde alt muligt andet, vi skal bruge til filmen også. Har du noget at sige derhen? Ja, han kaster med blæksprut lige nu. Ja, jeg kan jo kaste den herover. I lusepuster. Har den gæst? Nej. Fordi det var her, jeg stod før. Og du stod der før. Så siger jeg bare, okay, det er godt. Filmer den, eller hvad? Ja. Skal vi ikke please være enige om nu? At nu er vi gode igen. Vi gør det. Fair nok. Tak til vores lærer Bodil for at vi må lave filmen.